Hvad er fællesmarkedet? Det ved jeg slet ikke noget af. Kender ikke spor til noget af. Ikke spor. Hvad er fællesmarkedet? Hvad skal vi på et salgbord? Hvad er fællesmarkedet? Helt rigtigt, hvad det er, det er jeg ikke rigtig klar over. Fællesmarkedet? Ja, det er dig, altså, ved I nu hvad? Ja, det var de færreste danskere, der vidste, hvad EF egentlig var, da de gik til folkeafstemning i 1972. Og de fik ikke meget hjælp fra de politikere, der anbefalede dem ja. De havde mest af alt travlt med at skjule, hvad EF skulle udvikle sig til. En fast sammentømret union, der i dag både har præsident, fælles mønt og hymne. Danmark bevarer sin selvstændighed på alle vigtige områder. Der er ikke tale om fælles politik. Der er ikke tale om fælles militær. Det er forkert fra en ende til en anden. I EF-traktaten fra 1957 står der klart, at målet er en union, der skal gribe mere og mere ind i landenes ret til selv at bestemme. EF-staten, en sådan stat eksisterer som bekendt ikke og vil ikke komme til at eksistere. I denne korte film vil jeg vise, hvordan politikerne førte Danmark ind i EF på et falsk grundlag. God aften. Fra nu og til klokken 22 skal vi drøfte EF-situationen. Jeg må som landets statsminister meget stærkt anbefale at stemme ja. Danmarks statsminister Jens Otto Krag var i 1972 en af dem, der udstedte en stribe løfter om, hvad samarbejdet i hvert fald ikke ville indeholde. For eksempel skulle EF ikke blande sig i landenes arbejdsmarkedsforhold. Der er ikke tale om fælles overenskomster. Kravs løfte passer dårligt med, at EU-domstolen flere gange har dømt nordiske fagforeninger for at lave blokader mod østeuropæiske arbejdere, der ikke følger overenskomsterne. De nordiske overenskomster er for længst kommet i vejen for EU's indre marked. Spørgsmålet er, hvor lang tid der går, før vi helt må opgive vores overenskomster. Der er ikke tale om fælles militær. Et fælles militær er i dag under kraftig opbygning. EU har tropper på Balkan, ud for Afrikas kyst og andre steder, hvor det ikke længere er medlemslandene, men EU, der har kommandoen. Der er ikke tale om fælles politik. Det er forkert fra en ende til en anden. I dag er fælles politik en realitet. For få år siden bidrog Danmark endda på højeste niveau, da Kaj Vittrup blev udnævnt som chef for EU's eget politi i Kabul. En ting er dog politi og overenskomster. Noget måske endnu vigtigere er, hvordan vi tager os af de svage og hvordan vi forvalter vores økonomi. Også her var EF-modstanderne bekymrede. Cirka en femtedel at vælgerne ved ikke, om de vil stemme ja eller nej ved folkeafstemningen. Derfor kørte Krag socialminister Eva Gredal på banen for at mane til ro. Vi anser med rette vores sociale ordninger for så værdifulde, at vi ikke vil gå på akkord med dem. I dag er virkeligheden en anden. EU-kommissionen skal have den danske finanslov til gennemsyn, og vores sociale ydelser som børnepenge, SU eller retten til barselsorlov er i dag reguleret fra Bruxelles. Lad dog være og være så bange, for den europæiske fremtid I alligevel ikke undgår. På visse punkter blev der talt direkte mod bedre vidende. Vi risikerer at stige alvorlig kriminalitet på et tidspunkt i EF. Det er klart, at hvis hele Danmark ændrede sig ved, at der pludselig kom 100.000 fremmedarbejdere, så ville forholdene blive ændret. Det er jo netop det, der ikke gør. Samtidig med at Krag forsikrede om, at EF-medlemskabet ikke betød flere fremmedarbejdere, havde EF-landene allerede indledt samtaler med Tyrkiet om et tættere samarbejde. Det fremgår af den betænkning, som Krags eget parti skrev under på i Folketinget inden afstemningen. Vi har
fået vores betingelser opfyldt. Danmark bevarer sin selvstændighed på alle vigtige områder. Denne melding står i skærende kontrast til, at op mod 80% af vores lovgivning i dag kommer fra EU. Alt fra udenrigspolitik til finanslov er i dag under EU's kontrol. Det må da, med Krags ord, kaldes for vigtige områder. Ikke desto mindre blev alle antydninger af, at fællesmarkedet ville udvikle sig til en europæisk storstat, arrogant afvist. EF-staten, som han siger, som stat eksisterer som bekendt ikke og vil ikke komme til at eksistere. I dag er der ingen tvivl. Projektet har fra starten af handlet om en stadig snævere union med det formål at danne en ny stat. Når mine kollegaer i EU-parlamentet rejser sig i andægtighed for EU-hymnen, så foretrækker jeg at blive siddende. Havde danskerne i 1972 kendt til den egentlige plan for EF, er jeg sikker på, at de også ville have sagt nej.